Hej med jer derude. Velkommen til endnu en ny video med de samme mennesker her. I den her video også, som det var i den forrige. Men i dag, så skal vi tage afsked med Benjamin. Ja. Så den her uge... Sørgelig. Ja, Tonja, hun græder også, kan jeg se. Ja. Nu ser hun stå. Det er en god thumbnail. Men noget andet er, der sker også noget spændende i dag. Fordi at vi skal have limousinen hentet, og du skal være med til at gøre den klar, Benjamin. Ja. Mm. Den skal vi have hentet. Det vidste jeg ikke, du sagde. Nej, men det ved du nu. Ja. Vi skal allerførst til tandlæge, Tonja og jeg, og du skal passe butikken imens. Det skal jeg. Det skal du. Så Tonja og jeg, vi smutter til tandlæge, og derefter så skal vi også lige noget andet spændende. Jeg ser lige, om det kommer med på den her video. Gør det det, Tonja? Det ser vi lige. Det finder vi ud af. Det ser vi. Vi skal ud og kigge på noget, har jeg så allerede sagt nu. Ja. Måske nogle... Skal vi ikke holde det hemmeligt for dem? Fordi så vil I se den næste video. Ja, og den næste, og den næste, og den næste. Hvis det bliver sådan noget. Ja, der skal, vi har sådan nogle små ting, der sådan arbejder lidt over, under overfladen, som vi måske vender tilbage med. Tonja, vi skal afsted til tandlæge! Nu gider jeg ikke, og nu kommer der en bil. Nu er Brian kommet, og skal lige sige, at jeg har været til tandlæge. Og Brian er kommet nu. Og vi skal en tur ud og se på nogle lokaler. Og ja, nu når det er sådan, at Lamborghini, den skal vinter i dag, så er det jo også den, vi skal køre i. Ej, det er sgu da også lidt lækker. Så vi tager Lamborghini en tur ud og kigge på nogle andre lokaler. Så er vi kommet frem til destinationen. Nu vil vi ikke lige afsløre for meget, fordi vi ikke helt ved, om det her det bliver sådan noget endnu. I hvert fald så er det sådan en drømmescenarie, vi måske har, som vi håber, der bliver sådan noget. Nu vil jeg pakke kameraet til side ind for nu, og så vil vi gå ind og holde et møde omkring de her fremtidsmuligheder. Nå, men nu fik jeg da også lige limousinen hentet. Der sker noget i dag, Tonja. Ja, yeah, nu er hun tilbage hos os. Nu er jeg tilbage i butikken. Vi har hygget os, ikke op, Benjamin? Hej! Ja. Nå, fedt. Vi har lavet. Og han har fået BF-trøje på, kan jeg se. Ja. Nå, nu er vi i hvert fald kommet tilbage, eller jeg er kommet tilbage, og Brian han har kørt hjem, og det er Niels Erik også. Så nu skal Benjamin i gang med lige at gøre den her ren. Jeg har lige snakket med din mor også. Ja. Snak også lige med din mor. Vi skal tisse igen, og jeg fryser. Nu har vi lige uddelegeret vores arbejde. Ja, jeg skal bruge den her. Hvad skal du bruge den til? Pus vinduer. Der kan man se, hvor meget handel vi har i den her butik, fordi vi har tid til at stå sådan. Der sker ikke kun en skid. Nej. I hvert fald for lidt. Lad os se, hvad der kommer til at ske i den nærmeste fremtid. Yeah. Nu er det sådan, at jeg skal en tur op i min kvonghal, fordi at jeg har solgt den ene af mine teleskoplæsser. Så, og han kommer og henter den. Så i den forbindelse, så skal jeg simpelthen lige op og flytte nogle ting, og det skal jeg have gjort nu. Og de, det vil sige, de er Tonja og Benjamin, de skal gøre limousinen klar, fordi at vi har en kørsel. Og Tonja, en chardonnay på køl. Yes. Det er fordi, at de skal have vin. Vi er kørt. Jeg er kørt. Vi ses. Vi ses. Vi ses senere. Hej, hej, Cornelia. Hej, hej, Lone. Just remember to get... Indtil videre, så er der kun lige radio, hvor mindre nogen, der har mobil med AUX eller eller. Ja, ingen også, men det er fin musik. Det er rigeligt. Kan jeg få bag dig, Selander? Vi skruer bare op, hvis jeg har Og så, Benjamin, tak, fordi du har været hos os i den her uge. Det har været en fornøjelse. Ja. Så, og du har jo valgt Mallows julekalender. Det har jeg. Det har du. Du måtte selv vælge, og ja. Du blev Mallows. Det gjorde hvilket jeg måske også godt kan forstå, Benjamin. Tak. Mange tak. Velbekomme. Tak for den her uge. Og men man må ikke lukke den op før. Altså, først, man skal følge tallene. Ja. Det skal man altså. Det gør jeg også. Og så skal man vist passe på med at gå med den her, så man ikke rykker for hårdt, fordi så kan den gå af. Ja. Så den skal hjem og stå sådan ret fed. Ja. Det er lørdag i dag, og
Jeg har lige været oppe at træne, og er kommet op i butikken nu. Det er simpelthen så fedt, når jeg lige får lov til at træne, bare sådan lige en 3 kvarter til en lille time her, inden jeg skal op i butikken, så føler jeg mig lidt mere frisk. Så jeg skal være her til klokken 12 i dag, og så kommer Tonja og overtager, fordi at jeg skal lige en tur ind til Esbjerg. Jeg har lige en kunde og lidt småting, jeg skal have ordnet, så det skal der også være plads til, og nogle gange så er det bare nemmest i weekenden. Men nu skal jeg lige prøve at se her. Jeg går faktisk lige og er ved at sætte nogle utrolig søde ringe på plads. Prøv lige at komme ud og kigge. Prøv lige at se det her Halloween og juleøring. Er de ikke bare så søde? Jeg er helt vild med den. Jeg synes simpelthen, de er så flotte. Little Creative Boho. Det er Pernille, som sidder og laver de her. Og man kan simpelthen købe de her inde på Naturalisas webshop. Og ellers også her i vores butik. De koster 99 kr. Per par. Og ellers så kan man faktisk få 2 par til kun 150 kr. Så man har lidt at skifte med her i julen. De er så søde. Jeg vil bare lige vise jer den. Er det simpelthen nyt for vores shop? Det er mandag morgen, og egentlig så er Tonja og jeg lige en tur op i butikken for at skal skrive, at vi holder lukket her i formiddag. Da Pernille og børnene, de er simpelthen syge, så og vi kan jo ikke være både på taget og så herinde. Så vi skal lige lægge en seddel, inden at vi fiser til Aarhus. Og så i øvrigt, så skal vi lige have de her order printet ud også, der er kommet. Det er dejligt. Jeg laver seddel nu, og så kører vi. Ja. Vi er ankommet, og jeg har allerede set 3 katte, så min dag, den er god. Mor, hun leder efter fuglekilder, og jeg står lige her og bekymrer mig lidt over, at jeg synes, den her den ser lidt stejl ud. Og lige sådan en lille smule stejl. Så det er hyggeligt. Halløj. Halløj. Hold da op, det blæser. Den anden side er lagt, og så er der lavet den der på den her side. Så jeg tror, hvis vi skulle i gang med at skære hernede, synes jeg, hun snakkede om. Kan du høre gæssene? Ja. Hyggeligt, ikke? Ja, det er det. Jeg bliver nødt til at lægge jer herind, for det begynder at regne. Så I kommer lige til at lægge her lidt. Så, Tonja. Fuglegitter. Vi har skåret en del her. Op til det, man kalder graten deroppe. Graten, det er ligesom den side her, man ser ned. Det er det, man kalder graten. Og kommer ind i en tur med her. Og så ligesom hele den trekant, altså hele den trekant, I kan se her, det er det, man kalder for selve valmen. Lige nu, der tørrer tagstenen lidt op, og så skal vi faktisk finde en højde på selve rygningen, sådan at den hverken kommer til at gå imod tagstenen, men heller ikke kommer til at svæve alt for langt op i luften. Så der er lige lidt filerarbejde, og der er nogle lægter her, som de har skåret. Lad os prøve at se, om vi kan få dem til at passe. Tonja, hvad laver vi? Vi pakker vanvittigt mange BF-adventskalender. Det er helt vildt, faktisk. Og det her, det er bare et lille bitte. Altså, nu får I ikke lige lov til at se så meget, fordi det er jo hemmeligt, er det ikke også? Jo, med andre ord får vi ondt i ryg og ben. Der er bare fuld skrue på de der BF adventskalender. Det må man sige, og det er jo fantastisk. Kom, Brian, og lærer det lige, ikke også? Ja, jeg fylder lidt ekstra jo. En hel dør næsten. Nej, det er ikke. Nej, det er jo ikke i bredden, Lærke. Du er ikke så bred. Ja, normalt når man skal ind i en dør, ikke? Og så gør man sådan her og går ind, hvis det er, ikke også? Det er faktisk bedre, at du går sådan her ind lige ind. Ja. Jeg har faktisk en der ved en tvilling, hvor hun stod sådan her. Så følte hun helt hele. Ja, den hele. Hold da op. Kæmpe, mand. Altså som i kæmpe. Det er et eller andet over de her dejlige måneder her, som det diser lidt kølig efteråret er her. Så er vi færdige for i dag. Vi har faktisk fået lavet god shit. I dag der har vi koncentreret os lidt om at få det her veluxe her skåret og lagt. Der er en mere her. Der er en taghat i der. Og så mangler vi faktisk kun den her del her. Lige bortset fra, at vi heller ikke lige helt ved, om tømmeren bliver færdig med velux på den anden side. Fordi så bliver der også lidt der. Men ja,
Nu er der ikke så meget tilbage. Nu er vi simpelthen hjemme på kontoret, for der ligger lige en del og venter. Så ja, lad os komme afsted. Du er simpelthen for lyst til at lave det færdigt. Men det er jo ikke sikkert, at vi kunne lave det færdigt, fordi hvis nu vi også skulle lave den anden side. Ja, og så har vi lige en lille plan, som vi skal nå, inden vi skal op i butikken. Ja, du er helt mørk. Vi skal have juletræer. Skønt at lige sådan. Jeg skal altid tisse. Så er vi kommet hjem til den hund, der gør og gør og gør og gør og gør og gør. Og sådan har det i øvrigt været med hende lige siden, at hun... Lige siden hun blev syg, så lige så snart der dukker nogen op, så gør hun. Det er lige meget vent der. Sådan lidt provokerende. Vi skal finde nogle grantræer. Og vi har jo en del træer stående herude. Og dem overvejer vi og spørger Nilletaget, om han vil komme med hans motorsav. Og så fælde for os. Fordi så kan vi måske bruge toppen til at sætte op ved butikken. Det tror jeg måske er en plan i hvert fald.